Forventningerne er allerede store hos chefindkøber Dennis Erkov. Because I love Scandinavian style. My name is Altenay. Altenay Kolganova er her for første gang. Hun går målrettet efter den danske mode. I like the quality of Bruns Bazaar. Sammen med over 100 kolleger fra den russiske modeelite er de nemlig på jagt efter dansk design, som deres kunder i Rusland i stigende grad efterspørger. 20 years ago, Italian fashion, French fashion, it was like real popular in Russia. But now, Russian feels like what we have to change. So I can see this opportunity to find more and more brands here in Denmark. Show me some pieces. Og de danske designere har fået øje på det russiske potentiale. 12% af dem har, ifølge Dansk Erhverv, et særligt fokus på netop Rusland. Jeg kan klart mærke, der er en stigende interesse. Rusland er helt klart et af de interessante markeder i øjeblikket, fordi der er altså flere og flere købestærke kunder i Rusland. Men selvom solen skinner over den københavnske modeuge, spøger konflikten mellem Rusland og Ukraine og truslerne om sanktioner. Of course, I worry about it because it really affects our business. I feel the atmosphere and our customers, of course, we discuss it every time. På nuværende tidspunkt er der ingen sanktioner mod tøjbranchen. Det er jo ikke meningen at ramme den almindelige russer. Så skal de danske virksomheder selvfølgelig stadigvæk orientere sig mod det russiske marked. Som udgangspunkt har jeg ikke noget problem med at sælge til russere. At der foregår nogle politiske ting, men måske ikke altid de deler, det er jo måske noget andet. For os har vi jo nogle trofaste kunder, som er meget loyale over for os, og der er det politiske aspekt en lidt svær situation selvfølgelig. Og de russiske forbrugere håber bare, at de fortsat kan købe dansk design. I think it can be really big.